Nå, som Alex sagde, så fandt Lehmann ud af, at det nok var en god idé at henvende sig til folket i Danmark, hvis han ville have lavet et mere liberalt Danmark. Og derfor så holdt han den her tale på et folkemøde, og ja, den var rigtig god, og det lykkedes ham faktisk at få folk til at føle, at de måske ville være mere fri, hvis det var en mere liberal styreform i Danmark. Det tænkte Christian, at det skulle han ikke have lov til, så derfor så fik han 3 måneders fængsel. Og det kan jeg godt, og altså, det skabte en protest, som var rigtig gavne for Lehmann, der gerne ville have væltet Christian af, så han blev mere upopulær. Og det gjorde, at de her agitatorer, de tog rundt i landet og var til sådan nogle møder, hvor de snakkede om forskellige ting. Ja, de var politiske ting. Ja, de var ude at fremlægge den her liberalisme for bønderne og folket. Og det finder statsmagten så ud af, at det er jo nok ikke godt for dem, at det ligesom er ved at komme som en stemning, så de forbyder de her agitatorer at rejse rundt. Man skal i hvert fald have en polititilladelse i 1845, for at det er tilladt. Og det accelererer ligesom den her liberale udvikling. Og der bliver så skabt sådan noget bondevenner, som et resultat af den her provokation fra staten. Og den består så af en ledelse og en bestyrelse, hvor bestyrelsen sådan set ikke består af bønder, men af liberalister som Lehmann, som sådan får lukket med på vognen med det her liberalisme, hvor bønderne egentlig i bund og grund ønsker bedre vilkår i skolerne. Og det her, det er jo så en stat, eller det her, det er en proces, hvor statsmagten forsøger at hindre en udvikling, som ved deres forandring så accelereres.